Hej YouTube, og velkommen til Bitex TV. I dag der skal vi se på, hvordan man får adgang til Pirate Bay, uden at skulle ændre på sin DNS serveradresse, eller gå ind på Hide My Ass og gemme sin proxy adresse, så man kan få adgang til Pirate Bay. Så det er fuldstændig ligegyldigt. Vi går bare ind på, ja, jeg har Firefox, det er lige meget, hvad du har for en browser. Du går bare ind på din browser, så går du op i søgefeltet, her, skriver tpb.pirateparty.org.uk. Så er du bare enter. Bum, så er du inde på Pirate Bay. Og jeg sætter linket her, det sætter jeg også nede i deskriptionen, så du kan bare klikke dernede hvis det er. Og hvis du synes den her video var nyttig, så er du velkommen til at synes godt om og skrive en kommentar, hvis du vil have, at jeg skal lave en tutorial på nogle andre ting. Du er selvfølgelig også velkommen til at abonnere, så det vil hjælpe mig rigtig meget, hvis du abonnerer. Virkelig. Tak for det. Hej.